Amanda, hvad tror du, vi skal om 25 dage? Eller hvad tror jeg, du skal? Prøv lige at sætte koppen. Nej, ikke helt. Prøv at sætte koppen over på bordet. Der skal du med mor og mig og Mikkel og Silas over til København. Og så skal du til koncert med Erik Hasle. Nej. Nej, jeg skal ikke. Hvorfor ikke det? Jeg må ikke. Jo, du må så. Den. I Tivoli. Så tager vi over. Nej, nu. Erik Hasle. Koncert for og børn. spiller. Ja. Er han der? Ja. Kunne du godt tænke dig det? Ja. Så kan det være, at jeg må gerne komme op og synge Erik Hasle. Prøv at sætte dig op. Der går knude på hende. Amanda. Gammel Jens. Amanda, prøv lige at sætte dig op. Kæk. Prøv at støtte dine fødder. Amanda. Nå, men vi kan ikke tage til København, fordi vi kan ikke have sådan nogle kluder ting der med. Der går knude på. Skal du over og høre Erik Hasle synge? Ja. Er du sikker? Ja. Og så lige noget drik. Jeg har regnet med, at hun er blevet endnu vildere. Amanda, ved du,